Jeg hedder Arve Martinsson. Jeg er partner i Justudio. Til daglig står jeg primært for projektledelse og kundekontakt og projektudvikling. Og også rigtig meget design. Både 2D og 3D. Ja, jeg hedder Sofie, og jeg er også partner i Justudio. Og jeg står meget for den grafiske del af det, vi laver. Så vi laver hjemmesider og kataloger og visuelle identiteter. Og events, for det faciliterer vi også meget med fokus på grafisk design og typografi og layout. Vi mødte hinanden på Designskolen Kolding, hvor vi gik i klasse sammen. Og så blev vi kærester. Og på cirka samme tidspunkt begyndte vi at arbejde meget sammen med en kunstgruppe, der hedder BioDetours. Fordi de åbnede en afdeling i Kolding. Og det var spændende, fordi de lavede noget helt, helt andet end det, vi var vant til. Vi var meget vant til skoleopgaver, der var meget 2D, og de kom ind og havde den her meget mere vilde tilgang og meget mere menneskelige tilgang og arbejdede meget med byen, og det fangede os helt vildt begge to. Så der begyndte vi at arbejde rigtig meget sammen. Ja, og så har vi faktisk arbejdet sammen siden. Siden da. Så vi har haft virksomheder hver for sig. Og så overtog vi Rosensgade 11 her i Aarhus. Og der besluttede vi faktisk at slå vores virksomheder sammen, fordi vi arbejdede tit sammen alligevel. Og ja, det ville være på en eller anden måde, så styrkede det samarbejdet, og så havde det fælles. Også for at lave et regnskab i stedet for to. Og ja, det gav bare mening. Lige nu laver vi Aarhus Design Week. Og der bliver vi ligesom sat i spil begge to på vores forskellige måder. Det er et meget stort og meget komplekst projekt, som passer vores lille virksomhed rigtig godt. Det er jo ikke det Aarhus er kendt for. Aarhus er mere kendt for arkitektur, men der er sindssygt meget design her. Og det, som vi også oplevede, da vi blev færdige på designskolen, det var, at nærmest alle sammen rykkede til København, fordi det var ligesom der designbranchen var. Men vi valgte så at rykke til Aarhus. Så man kan sige, meget af det, vi måske mangler i Aarhus, det er meget af det, vi også laver professionelt. Fordi vi vil gerne facilitere, så byen bliver endnu federe for designere. Men sådan, ja, den her generelle diskussion om design, det er også meget af det, designen faktisk handler om. At folk er måske ikke helt klar over, hvad design er. Og det er den samme, som de fleste designere har, det er den der, jamen hvad laver du så? Og så prøver man at forklare og italesætte det på forskellige måder, indtil folk står helt af, og så siger man, jamen jeg laver hjemmesider og bøger og sådan nogle ting, som de virkelig kan forholde sig til. Så det er også en del af vores arbejde, det der med at prøve at italesætte den her værdi, det kan skabe. Ja, med de udstillede objekter. Så er der ligesom tre fokus på udstillingen, som er mennesker, vækst og samfund. Så de udstillede objekter, de skal ligesom afspejle design, der ligesom går ind og forbedrer livskvaliteten ved mennesker. For eksempel, der har et handicap, eller noget, der fremmer vækst i en virksomhed, eller noget, der er et livsstilsprodukt, som giver folk glæde. For eksempel en flot lysestag. Så altså, design kan jo være rigtig mange forskellige ting, og det kommer jo an på, hvilket fokus designeren ligesom har taget, eller hvilken vej de er gået. Altså design vækster i bredden, det vil sige design vækster i deres egen branche, men de vækster også for andre brancher. Og det er ligesom der design bliver ekstra værdifuldt, og det er derfor, at flere forskellige brancher burde involvere designere. Og for eksempel kommunerne er kommet godt med, og sundhedssystemet, og det har virkelig gjort en kæmpe forskel. For borgeren i sidste ende, at der sidder nogle anderledes tænkende mennesker, der har nogle helt andre kompetencer end i de systemer. Ja, så det ja, vi føler lidt, at det er vores ansvar at fortælle om de her ting. Sammen med ja, Business by Design og Design Salon i den her udstilling. Vi startede nede på Institut for X, hvor vi havde kontor, så der kunne man altid spare med nogen, men der var ikke så mange grafiske designere, så nogle gange kunne det også være frustrerende, fordi så man lavede noget, og sådan, hvad synes du, spurgte man det en, der kom forbi, ah, det er fedt. Altså, og det er også fint, men hvis man gerne lige vil have nogle lidt mere tekniske kommentarer, inden for sit eget felt, ja,
så kunne det godt være lidt frustrerende. Jeg kender flere, der har startet selv, hvor de har haft eget super fedt studie og værksted og sådan noget, hvor det faktisk har været et problem, at det begynder at gå ud over deres ikke selvværd, men jo, måske, at de ligesom ikke har nogen, de kan spare med, fordi man hele tiden går med tankerne om sådan, er det her egentlig godt? Og, altså, det er meget, nogle gange ret vigtigt, at man ligesom har hinanden til at kunne give noget kritik og sige, det er fedt. Og ja, også altså, når man kommer fra skolen, hvor man konstant er omgivet af sparring og kritik på den gode måde, og så kommer man ud, og så er der helt stille. Det tror jeg også kan være rigtig svært. Man skal jo starte helt fra scratch med alting, og det er ofte noget, du ikke lærer på en designskole. På en designskole, der lærer du at designe. Det der med kundekontakten, det er sådan noget, der måske kommer lidt efter i uddannelsen. Men hvis man ligesom er i et studie eller på en tegnestue, der kan man se, hvordan de ligesom har håndteret sig, eller hvordan de håndterer sådan en opgave. Hele den der del med salg og kundehåndtering, det er bare, det er ufatteligt, hvor stor en del af det er. Og det er virkelig noget, ligesom Sofie siger, det er jo ikke noget, man lærer på skolen på den måde. Så det er også bare med at suge til sig fra mulige mentorer og noget familie, der har haft virksomhed og sådan noget. Der har jeg virkelig lært meget også, fordi at, altså igen, hvis ikke der er nogen, der vil betale for det, du laver, jamen så kan du ikke få lov til at lave det på fuld tid. Så det er det der med, hvordan taler man et sprog, hvordan i tale sætter man designet, og værdien er det for nogen, der ikke aner noget om det. Og hvordan prissætter du det? Og hvordan prissætter du det? Selvfølgelig. Jeg læser også enormt mange bøger om det at være selvstændig. Både businessbøger, men også om designer, og der er også nogle rigtig gode podcasts om det. Og der er også for nylig lyttede jeg til en, der handlede om, at jamen, hvis du er rigtig designer, så arbejder du for dine kunders kunder. Og det tror jeg også er det, vi også meget har gjort. Altså det der med, at man skal typisk flytte kunden til at få dem til at forstå, at det her er den bedste måde, de leverer værdi for deres kunder. Så man ikke bare er den der hired gun altid, der siger, når man kunden tror, de skal have det her. Og så finder vi jo ret tit ud af, at det er måske ikke helt det, der vil give dem mest værdi. Så derfor kunne vi godt tænke os at lave det her. Så nogle gange skal man overbevise kunden om det, der egentlig er bedst for dem. Og det er sådan nogle, ja, det er sådan noget, man også lærer i sådan en proces. Ja, og så er der også hele den her del med, at der er også mange designere, der sådan skyer lidt væk fra alt det her. Og så tror jeg ikke, at man skal være selvstændig, fordi det er virkelig noget af det, man bruger rigtig meget tid på. Så må man enten lære det, eller lade være, men jeg vil sige. For der er virkelig nogle dygtige designere, der er freelancere, men de har ikke lyst til at sætte sig ind i businessdelen og kundehåndteringsdelen. Og så sidder du alene og laver pæne ting til Instagram, og verden er ligeglad, eller? Nej, men altså, hvis man skal sætte det sådan helt hårdt op, ikke? Ej, du er måske lidt for hårdt. Ej, lidt, men altså. Og så er der nogle dybt talentløse bureauer, der bare har de sindssygt dygtige sælgere og projektledere, der laver ting hele tiden, og det ligner lort. Men de får det ud i verden. Altså, sådan kan verden være hård nogle gange. Det.